Hej alle sammen, og velkommen. Jeg har holdt fødselsdag her for min familie i går. Jeg havde fødselsdag i torsdags. Og ja, der fik jeg den, jeg opdager med nu. Det er en tablet. Og jeg ser ud som om det er rimelig godt nye. Jeg kan ikke skrive kommentarer, men jeg tror jeg laver vlogs med den her fra nu af. Og det gør jeg noget oftere, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Nå, men det jeg har fået indtil videre, som den her vlog skal handle om, det jeg har fået, det er nogle penge og en Razer Naga, som også her, som sådan her, skal jeg review med her senere. Og den er meget flot og meget dyr. Selvfølgelig er den grøn for bedre. Det er 2012, tror jeg. Den er meget god at holde på. Meget dejlig. Nå, men det her senere i dag, så skal jeg også lave sådan hvad nu det hedder, det er ikke et unboxing, men review af den her. Men den er rigtig lækker. Det er en Razer Naga Expert. Og den er, lige tjekke, og boksen. Så bliver lige til fokus på det, der er Expert, Elite og International. Ja, den burde gerne åbne den, og så kan jeg se, hvad version det er kommet nu. Nå, men i hvert fald det jeg har fået indtil videre, det er en tablet, en Razer Naga. Lækker at holde på. Og så en oplader til mit joystick. Til den her. Og så en penge. Jeg ved ikke, hvordan lyden er. Men ja. Det var bare det. Så vi ses meget snart.